Ugens tema er billån. Der er store besparelser ved at vælge det rigtige lån, uanset om du køber benzin, diesel eller elbil. Ugens bil er Lexus LBX. Kan Lexus noget, eller er mærket for kuriøst? Og så slutter vi af med jeres lytterspørgsmål. Velkommen til Frikær. Det er din podcast om biler og liv som ballist. Mit navn det er Carsten Mejland Nemke. Jeg er testkører her i FDM, og med mig i studiet har jeg i dag... Jeg er så arbejde, tekniker i FDM's rådgivning. Og Dennis Lange, chefkonsulent i vores økonomisk-politiske sekretariat. Og vi starter som altid med de korte nyheder, der er tre af slagsen. Vi har fået lov til at vælge hver vores absolutte historie fra ugen, der er gået. Og Dennis, hvad har du fundet øh, frem til på det ganske øh, danske FDM-internet? Min øh, øh, korte nyhed er i øh, vidderligt for en gang skyld overhovedet ikke en kort nyhed. Det er faktisk verdens næstlængste øh, af sin slags nyhed. Så, øh, <laughs> så, så derfor er det vel dårligt en kort nyhed. Nej, det er... Øh, øh, Færøerne har fået sig en ny tunnel, faktisk verdens næstlængste undersøgske tunnel på øh, lige omkring 11 km, som går fra en ø til en anden. Jeg vil faktisk rigtig gerne undlade at fortælle, hvad derfor er for nogle øer, fordi mit færiske er ikke eksisterende. Øhm, men øh, ja, en, øh, en meget, meget lang tunnel, der går under, øh, under havoverfladen øh, ned under ved, som øh, forbinder nogle, nogle, nogle steder deroppe i, øh, i Færøerne. Øh, endnu en tunnel oppe i Færøerne, kunne man måske fristes til at sige. De har ret mange. Hvis man skal være lidt øh, og tage den nemme løsning, ikke også? Mm. Så kan man sige det kommer til at forbinde Torshavn med det der på dansk kaldes Sanø. Hvis du siger det. <laughs> det står i hvert fald i artiklen, så jeg tænker det må være korrekt. Jeg tør simpelthen ikke udtale de andre år heller. Af frygt for at blive smidt ud af rigsfællesskabet. Ja. en enkelt øh, fun fact mere måske, Ej, eller et par stykker måske. Øh, tunnelen på det dybeste sted er øh, 155 meter under havoverfladen. Øh, det er relativt langt nede. Der må være en vis stigning i begge ender, tænker jeg også. Og så har den kostet 1,3 milliarder. Og hvis man laver sådan en jeg vil lige sige, kreativ udregning og sammenholder færernes befolkning med Danmarks befolkning, så vil det svare til et byggeri i Danmark, der har kostet 130 milliarder, så cirka det samme som en fast Kattegat-forbindelse. Så det er i konteksten et ret stort projekt, hvis man kan tillade sig at sige det sådan. Det kommer så 175 kroner i vej, hvis man havde tænkt sig at benytte tunnelen. Og ellers så tænker jeg måske bare, hvis man rigtig godt kunne tænke sig at se nogle billeder af, hvordan at, der så ud nede i tunnelen og øh, hvad hedder sådan noget, øh, udmunding af tunnel og så videre, så gå ind på vores hjemmeside FDM.dk, hvor der er nogle øh, faktisk ret fine billeder af, af den nytilkommende. Jamen, de har jo også gjort det, at de er lidt lyskræer i form af alle mulige mærkelige kunststykker. Øh, der er 10 stykker i alt undervejs, det er og det er der også lidt billeder af. Og også så må det. man bare sige, at det er jo simpelthen utrolig flot, ikke? Altså, øh, Har aldrig været der. Okay. Eller en eller anden dag så må vi tage det op simpelthen bare for at se de her tunneller. Nu vil jeg talt om den, <laughs> tænker jeg. Jeg har en øh, forbrugerhistorie med i dag. Det er vores kollega Anders Vendt, som, øh, som har skrevet en øh, historie omkring øh, et medlem, som havde en. Øh, som prøvede at spare nogle penge på at, og, at købe et, øh, et anhængertræk. Øh, og det endte med, at øh, det blev. Øh, dyrere end oprindeligt. Det er desværre noget, vi ser engang imellem i FDM's rådgivning, at man øh, får et godt tilbud, som måske også er for godt, øh, og så ender det med, at, at det bliver for dyrt øh, i sidste ende. I det konkrete tilfælde her, der er der tale om et anhængertræk, som, øh, som på et skodaværksted koster 18.000 kroner, og det, det vil han ikke betale, det er for mange penge, så øh, får han et tilbud på et alternativt træk til 7.000 kroner og øh, når det her træk det så bliver monteret, så øh, så fungerer det faktisk også udmærket øh, lige indtil til bilen, den skal software og så går der ged i det. Øh, og det sker altså nogle gange, hvor at øh, vores medlem kommer på værksted og så øh, bliver trækket så opdateret igen, og så fungerer det fint igen, og så kommer bilen på værksted og får en ny softwareopdatering, og så går der ged i den igen, og det øh, det er noget, som, som vi kender i teknisk afdeling. Det sker primært, fordi at når man producerer en bil på en fabrik, så konfigurerer man softwaren til den enkelte bil. Og så siger man, at den her, øh, i det her tilfælde er den en Skoda Enyaq, den er produceret til det her givende marked, det vil sige, den er konfigureret på en specifik måde. Den har og, udstyr X, Q, Z, P, X, X et eller noget. Og der er en masse koder, øh, og det er en, øh, sådan, at, at når bilen den bliver født på... på øh, på det her, på den her fabrik, jamen så, så ved fabrikken det er alle de her koder, som bilen er født med. Det vil sige, hver gang vi laver en softwareopdatering til den her bil, så er det en opdatering, der passer til de her koder. Hvis man så eftermonterer et stykke udstyr, så kan man sige, så skal der lige en kode mere til. Mm. Øhm, den her kode, det kan være øh, alene software, men det kan også godt være, at der er noget mere. Og altså nogle kabler? Eller noget det kan andet være ting, noget, noget hardware, øh, det kan være en større køler, mm. det kan være øh, øh, andre ting. Og det, som der så sker, det er, at når den her bil, den så øh, under gåseøjne, uautoriseret, får en ny øh, komponent som et anhængertræk, og det er jo ikke stålet, der er problemet. Det er jo ikke, den, mm. det, er ikke det, der bliver skruet på bilen, der er problemet. Det er softwaren, der er problemet. Så hver gang fabrikken de siger, nu er der kommet en ny softwareopdatering, vi har lavet nogle forbedringer, så siger øh, fabrikken, jamen den her bil er født med den og den konfiguration. Det vil sige uden anhængertræk. Og, og så er det, at problemerne de opstår, fordi så virker trækket ikke efter hensigten. Ja, så nu er det her tilfælde, en, der er det en elbil, ja. man har fat på. Og jeg har set faktisk, at nogle steder, så siger de, at den her bil, den er forudkonfigureret til at have et træk. Mm. Og det vil sige, der har de så lagt softwaren ind, eller gjort nogle ting klar, sådan at man godt kan eftermontere træk på bilen ikke også. Ja, det det er så jo ikke software, det det er så at den er forkonfigureret. Det vil sige at, at, at man har formentlig trukket et ledningsnet og mm. man har øh, hvad kan man sige køleren er for eksempel dimensioneret til det og så videre. Så bilen er klar til at man på et eksempelvis mærkeværksted sætter et træk på, sætter et ekstra modul i bilen, øh, det der hedder trailermodul typisk, og så programmerer man bilen i øh, samarbejde med fabrikken og siger nu er det her stelnummer, nu har det fået den og den komponent. Det vil sige fremadrettet, når I sender en opdatering ud, så har vi også den her komponent, som I skal tage hensyn til. Og det vil sige, øh, hvis bilen skal køle noget ekstra på, på, på og så videre, det kan være, at øh, de her assistenssystemer, jamen de skal tage hensyn til det. Det kan være, Parkeringssensorerne, eksempelvis når vi sætter trækket på, så slår vi parkeringssensorerne fra, så de ikke hyler hele vejen, øh, når, når man kører. Og alle de her ting, det er jo fordi, at man ligesom har en, en masse ting, der skal tale sammen på det, man kalder bussen, altså det her øh, netværk øh, af en masse små computere på bilen. Og hver gang man så øh, laver et sving eller et eller andet, så ved alle sammen, at der er også træk på den her bil. Og hvis ikke den er programmeret korrekt, så, så hver gang, at der kommer ny software, så bliver trailermodulet og anhængertrækket smidt af bussen, som man kalder det i tekniske termer. Det, man også kalder CAN-bus. Lige præcis. Det, nu var det helt konkret en øh, elbil her, mm -hmm. men det kunne teknisk set jo også bare være en anden bil, der også bare har et moderne software-system. Er det korrekt forstået? Det er helt korrekt forstået. Det her det er noget, vi har set i mange år. Øh, og, og det, man kan sige, lige lige så længe at de her biler skal konfigureres og, og have ekstra moduler ind, og, og så længe at, at fabrikken producerer en ny software, øh, hvis ikke det er lavet korrekt, sådan, så fabrikken får den her oplysning, så de ved, at at det her, det, altså nu, nu har bilen under godsøjen en ny identitet, mm. øh, så, så vil det potentielt være et problem. Det er jo, sige, det er jo... også derfor, man kan ikke sådan bare spare på udstyr på, på en moderne bil. Det, det er sådan lidt, den korte udgave af det. Ikke? Altså, jo. det bliver nødt til at være noget, hvor det er, at man er sikker på, at der bliver talt sammen mellem udstyr og bil, for mm. at man kan være sikker på, at det kan fungere mm. fremadrettet også. Altså, man kan sige i det her i, i, i moderne tider, der er det meget vigtigt, at det værksted, der eftermonterer udstyr på bilen, at de også ligesom for det første ved, hvad de laver, for det andet så skal de jo ind og melde tilbage på fabrikken. Den her bil mm. har fået det her udstyr, sådan så, at at kunden ikke kommer i klemme hver gang bilen skal have en softwareopdatering. Altså. De fleste biler får softwareopdateringer. De kan være mindre, de kan være større, men det er særdeles vigtigt, at fabrikken får den her undergås så en ny identitet og vide, for ellers så vil man opleve problemer, hver gang man opdaterer bilen. Vi kender øh, vist alle sammen en person, der har fået et anhængertræk på sin bil, mm. hvor det er, at når han bakker med bilen, og der er noget på krogen, mm. Så øh, fungerer hans øh, nødbremser ved bakning fantastisk godt. <laughs> øh, så godt, at den rent faktisk at han ikke kan køre bagløns øh, med bilen, når han er nede på krogen. Men det er jo lidt en ud, et udtryk for lidt det samme, hvor det er, at der ikke er den rigtige koordination mellem de forskellige sensorer på bilen mm. og det her med at den har at træk på. Jeg ved også at der er også nogle biler som har det her sådan noget antislinger system indbygget i bilen, mm. så når når, når traileren går i, i slinger, mm. så går bilens ESC-system ind og så bremser den baghjulene sådan skiftevis, så når man undgår at, at det går for meget i slinger og man ligesom at bilen går i skal man sige. Man mister kontrol over ja. bilen sammen med aninger trækket? Ja, fordi altså i denne, i det her tilfælde jamen altså der er jo rigtig meget, der skal tale sammen med, at der er en trailer bag på. Det er ABS-systemet, det er SP-systemet, det er lygteovervågning, altså er der spunget en pære på dine trailer? Øh, alle de her ting øh, skal vi køle noget mere, fordi vi har noget med ekstra på slæb. Skal bilen beregne en ny øh, estimeret rækkevidde, fordi vi lige pludselig har en eller anden campingvogn bag på? Og alle de her ting, øh, det skal bilen jo vide på en eller anden måde. Ikke? Øh, og der sidder faktisk bare en lille microswitch, øh, typisk, der fortæller. Softwaren at nu er der krog på, ikke? Øh, og nu der hænger på, så, så nu skal vi sørge for alle de her forskellige ting. Ikke også? Men øh, det, det er meget vigtigt, at man øh, taler øh, godt sammen med sit værksted, inden man bestiller sådan en opgave her, og fortæller dem, hvad det er, man forventer, så, så man ikke, øh, som, som det her medlem, står, står med en, en, en regning, der faktisk ender med at være dyrere end, end oprindeligt. En sidste bitte, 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 bitte krølle. Det mm. kunne også være, at i udlandet har man ikke rigtig helt haft samme udfordringer. Dels fordi, at det ikke er et sted, de er på deres biler. Den anden ting, det er, at de har ikke registreringsafgift baseret på bilen fordi. Og det vil sige, at i andre lande, så monterer man jo bare her træk, fordi det er faktisk billigere at købe trækket fra fabrikken, mm. end det er at få det eftermonteret. Mm. Det giver jo ikke rigtig nogen mening på den konto, vel? Mm. Så, men øh, det er jo sådan lidt en dansk øh, særting. Tak til afgifterne. <laughs> Der er også kommet et nyt bilmærke til Danmark, eller rettere sagt, det kommer lige om lidt. Endnu et. et. Endnu, endnu, endnu et. Og vi skal nok øh, prøve at holde jer orienteret undervejs. Denne gang er det Sears, og det er ikke øl mærket der er gået over til at bygge biler også. Kunne det godt være. Det er et kinesisk mærke, og det staves med S til at starte med. Og det er en dag, også sådan, til at slutte med. Og også til at med. De har faktisk lavet et navn, hvor det er, at man, de har valgt tre bogstaver, og så har de sådan Lad det spejle på midten. Så det hedder Silicon Valley Electric, og noget med range, eller andet har det, også. det er super fancy. Det kan udtales, og det ser fint ud på bilen. Jeg at, at bilen ser rimelig pæn ud. Og de kommer igennem den danske bilimportør, der hedder KW Brun, der også har Peugeot, Opel, Citroën, Mitsubishi, og der tre timer senere der er så mange bilmærker, jeg kan ikke, huske mm. dem alle sammen. Men de har også to andre kinesiske bilmærker. Det er Hongxi, og det er Voya, som begge er ret dyre bilmærker, hvor det her Ceres så skal lægge sig et trin under. De har dog ikke rigtig sagt, hvad de kommer til at koste. De havde indgået aftalen endeligt her i sidste uge, så alting er ret nyt. Den første model, der angiveligt skulle komme, det er en Ceres 5. Den er i den lidt store klasse, det man kan sige Tesla Model y -klassen. Øh, og, og, det er skal man sige, der, hvor der i øjeblikket bliver så rigtig mange biler. Men altså, det er også en klasse, hvor der er, man lige pludselig begynder at savne måske lidt en lidt smule billigere biler. Det lyder måske lidt mærkeligt efter, som Tesla har sat deres biler ned med omkring 130.000 kroner. Men på de billigste modeller, så er det jo stadigvæk... Skal man sige, de billigste biler i den her klasse, de er jo stadig ret dyre. Mm, altså, ja, det koster ja. lige omkring 400.000 kroner. Det er stadig flere penge, end mange danskere køber biler for. Præcis. Men det, der taler lidt imod, det er, at de har et batteri på 80 kWh, et LFP-batteri, som man jo kan lave til 100%, det er jo fantastisk, og så har de bagstræk med 326 hestekræfter Så det vil sige, det er ikke sådan en discountbil på den konto. Det er måske mere bare, at, at det bliver spændende at se, hvordan de kan skal man sige, få prisen til at ramme, fordi det ser ud som om, når de bygger biler i Kina, så bliver bilerne i hvert fald meget billige, og så bliver det spændende at se, om de kan overføre priserne til, til Europa. Batteriet, det er det, de kalder delvist faststof fast stof et semi solid state men på trods af det så kan de maks lade med 100 øh, kW så jeg vil sige det er langt væk fra det faststof som mange går og drømmer om i det univers. Jeg synes altså der kommer jo rigtig mange nye øh, mærker mærker til og det er super fedt at, øh, at der bliver mere og mere vælge mellem synes bare, at det virker som om, at, øh, at vi, vi, vi danskere, vi er ikke sådan super interesserede i at købe de her kinesiske mærker. Øh, er der ikke nogen af dem, der sådan rigtig har fået hul på salgsbylden nej, i stor stil? Nej, lige præcis. Altså det, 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 jeg tror, at, at, det bliver rigtig svært at være øh, kinesisk bilmærke i Danmark, med mindre man, og det har vi talt om før, at, at man har et eller andet særligt... Øh, kan man sige, startpris, eller, eller et eller andet, som man Unique kan... selling point. Ja, lige præcis. Mm. Noget, noget, som, som noget, som de andre ikke har, altså. Øh, og her taler jeg ikke om dårlige assistentsystemer. <laughs> øh, <laughs> Eller farlige assistentsystemer, for den sags skyld. Øh, Fordi her, der kan man tale om, at ja, den ser da okay ud, og virker som om, at den ser ud som om, at den er velbygget. Men, men altså, det kommer an på den her pris. Jeg tror, det bliver, det bliver, det bliver en meget spændende tid, vi går i møde. Jeg tror, jeg har talt med dine kollegaer, Søren... Mm eller vores kollega Søren, og han sagde, at der kommer 100 nye øh, bilmodeller øh, i, i, i 2024, ikke? Jo, ja, i alt. Æh, næsten, næsten 100. Ja, Æh, hold da op. Ja. Men, så, men, jeg, men sidste jeg, år havde vi... Jeg gætter på vi... en, at, at nogle af dem er kinesiske. Ja, det er mange af dem, der bliver det, men jeg, vil også sige, jeg kan også huske, at vi lavede listen sidste år, og mm. jeg synes også at nogle gange, at når vi starter året, så ser det sådan ud, men så er rigtig mange af de biler, der står til lancering i Q4, altså når der ikke står december eller november, mm. så er der også nogle af dem, der kan blive 20-25 biler. Ja, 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 ja. Og, men, men om ikke andet, der er i hvert fald et væld af biler på vej, øh, ved det, og, og, og det her det er jo så øh, et af de bilmærker, der, øh, der kommer hertil. Så det bliver også lidt øh, ja, spændende at se, hvordan det bliver håndteret. Det bliver i hvert fald øh, solgt igennem nogle af KV Bruns forhandlere, så de går øh, med sådan en traditionel approach, det er ikke sådan en øh, kun online, øh, det er, tværtimod har de meget stor fokus på, at det skal være fysisk kontakt og værksteder i Danmark, og øh, rigtige værksteder, ikke bare sådan nogle folk, der kører rundt og, og servicerer bilerne på på, skal man sige, på gaden. Mm. Så de tiltaler lidt mere den traditionelle kunde, og så kører de selvfølgelig med lidt, lidt længere garantier, det har de kinesiske mærker typisk. Men, Men så på, også på mange måder, i hvert fald nogle af de, så lad os bare kalde det kvaliteter, som andre af de mere traditionelle mærker ved kunne også har mm. haft kunder til, til hvis man kan sige det sådan. Skal det mening, det jeg prøvede at det, godt sige? Det, det, jeg kan godt det, se, det den passer at passer ind i de, de kunder, at København måske i forvejen har i en eller anden udstrækning. Præcis. Ja. Eller at deres værksted også gerne vil ja, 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 ja. servicere de her kinesiske biler også. Det kunne man også godt forestille sig. Ja. Øh, men, altså, MG har jo sådan solgt nogenlunde med biler, uden at være sådan helt bastyrisk. Mm. Poster har der solgt, åh, oh, ret pænt, dog ja, ikke ja. så godt i år. Og det er jo altid den her diskussion, og... Øh, jeg og, synes, og det nu er, om det er en kinesisk bil. Altså, det, er, yes. det er det, men det er det ikke nødvendigvis altid folk folks Nej, og det sidste, det er så Volvo, ikke? som mm. jo også ja. er kinesisk, 100 og, men som bliver produceret, i hvert fald den nye ex X30 til at starte med, også i Kina, den bliver lidt mere en kinesisk bil også øh, end andre. Men altså det er jo svært at se bort fra, at der også er kinesiske dele i alle mulige andre biler. Men, så det øh, er jo sådan lidt en spørgsdiskussion. Mm. Men om ikke andet, Sears uh, er på vej. De starter med 5'eren muligvis kommer der en lidt mindre træer. Den er i hvert fald på andre marked, eller på vej på andre marked. Den er ikke lige så, skal man sige, Den er mindre dynamisk ud, kan man kalde ja. det Du var, var den pæneste måde, jeg kan sige det på. <laughs> <laughs> mindre vindglat designet, kan yes, man sige. Yeah. Jo, jo. <laughs> så, Men Bevares øh, design er jo en smagsag, og øh, jeg vil sige, deres øh, mere sådan, større modeller, og den måde, de ligesom går, den retning, de går i, det, det ser ud som den der 3 er en lidt ældre model, hvor mod er en nyere generation, og det har også en, konceptbil på vej også. Det ser, det ser mere sådan, uh, smart ud, og, hvad skal man sige, i forhold til den der 3 i hvert fald. Ikke? Så det uh, bliver spændende at se, hvad der sker med Sears her i løbet af 2024. Nu har vi en nyhed, der handler om, omkring billån. Og det er jo typisk der, hvor de fleste mennesker enten falder i søvn, eller bare falder bagover. Fordi er der noget, der er kedeligere end øh, renter og procenter og kontrakter? Og det skulle til med rådbehandling, for eksempel. Og, ja, hm. godt. Har, har du haft en rådbehandling for nylig? Vi kan nej, tale om Nej, så? nej, nej. nej, nej okay. det, det er lige før. Det er mere interessant. Men man kan sige, at i modsætning til rådbehandlingen, der koster penge. Så, øh, kan ja, det gør billån jo ikke. <laughs> det gør ja, det, gør, men du kan spare rigtig mange penge. Jeg ved ikke, om man også kan spare penge på rådbehandling nu. <laughs> det, bliver, det bliver et segway, vi slet ikke kan komme tilbage fra det der. Men øh, vores øh, kolleger øh, hvad er det, Daniel og øh, Elias mm -hmm. har siddet og analyseret øh, markedet for billån. Vi har set på biler til henholdsvis 250.000, 350.000 og 450.000. Øh, godt, vi lige ramte nogle tal der. Og øh, det er typisk der, hvor der bliver handlet rigtig mange biler i øjeblikket. Og så har vi set på, hvordan, hvad, hvad, hvad koster det at låne penge i øh, bankerne? Og det vil sige det er banker som eksempelvis Danske Bank, øh, Jyske Bank, Nordea, Spar Nord, øh, men også Nykredit, der også har en bank. Øh, AL Finans, Sparkassen, Sjælland Fyn. Og så tror jeg, vi er ved at være hele vejen rundt. Der er så mange tal, at mm -hmm. hvis man er interesseret i at vide hvor mange penge, der konkret er at spare for den bilmodel, man tænker sig at købe, så vil jeg anbefale jer at gå ind på fdm.dk og læse artiklen derinde. Alternativt vente til motor udkommer her om et par uger. Der har vi lavet en artikel, hvor vi også har samlet et overblik, hvor man ligesom kan sådan, i ro og mag kigge på lige præcis den priskategori, hvor det er, at man siger, her skal jeg handle bil. Mm. Men når det er sagt, så øh, vi har både kigget på lånomkostningerne ved at købe en ikke-elbil, og lånomkostninger ved at købe en elbil. Og det er sådan, at til elbilerne har de fleste øh, banker, faktisk alle dem, vi har undersøgt, nogle andre lån, nogle andre renter og nogle andre vilkår, som gør, at det er billigere. Mm. Sådan en særlig billig elbilslån, eller hvad de nu synes, de kalder det. Præcis. De kan ja. kalde dem forskellige ting, øh, men der er vist ikke i, i starten kaldte de det grønne billån, og det er de ja, vist ja, ja, ja. gået væk fra i ret øh, stor stil, som jeg har forstået det, fordi der er noget greenwashing og sådan nogle ting, man skal mm. passe på. Men når man går ind på den enkelte bank og lad os bare øh, tage tandene fra skal man sige, det midterste segment, altså til 350.000 kroner. Der er det sådan, at hvis man siger, at jeg er kunde i Danske Bank, låner man til en elbil eller en benzinbil, jamen så er der faktisk op til 37.000 kroners forskel på de her to lånetyper. Så det vil sige, at der er rent faktisk ret meget at spare i låneomkostninger, hvis man vælger at købe en elbil frem for at købe en benzinbil. Og det er Og, i forhold til, jo, det står der også, i forhold til altså forskellene på bruttoomkostningerne over på et syvårigt lån. Ja, mm, vi måler simpelthen lige... over øh, syv år, hvor man har en udbetaling på mm. 20%, ja. så man låner 80% af, skal man sige, af beløbet. Mm. Og, øh, og skal man sige, den bank, hvor der er mindst forskel øh, på øh, de to øh, låntyper til henholdsvis elbiler og andre biler, øh, det er Jyske Bank, der har 14.000 kroners forskel. Mm. Men det, jeg synes, der også er interessant, det er, at hvis du kigger alene, jeg vil kun kigge på elbillån mellem de øh, otte forskellige banker, jamen så er der faktisk ret stor forskel på deres priser. Og tilsvarende, hvis du siger, jamen jeg vil godt købe en benzinbil til 350.000 kroner, eller en dieselbil for den sags skyld, eller plug-in hybrid, jamen så er der også rigtig stor forskel på de omkostninger, der er ved at låne penge til bilerne. Og vi snakker altså i størrelsesorden af ca. 20.000 kroner, man kan spare over de her syv år, vel at mærke brutto, det vil sige, der er ikke taget forhold til de her renteudgifter, hvor du kan trække lidt fra og sådan nogle ting. Men det er i hvert fald bruttoudgifterne, vi kigger på her. Ja. Øh, så der er penge at spare, og det vil sige, det er også penge, skal man sige, øh, man får ikke meget større glæde ved at have sit billån i den ene bank kontra den anden bank som udgangspunkt. Det er ikke noget, som gør en vildt lykkelig, hver gang går forbi sådan en bankfacet og sige se, søn eller datter, <laughs> derinde har vi lånt penge til vores bil. Mm. Men det kunne være, at man kunne bruge de penge på at købe nogle i, så det vil de nok være mere glade for. og ikke andet, så øh, hop ind på øh, vores hjemmeside for at se øh, tallene konkret. Og så er det jo sådan, at øh, vi har trukket nogle tilbud men der er jo meget, der er forskel på, hvordan bankerne de ser en som kunde, og derfor så er det utrolig vigtigt, at man sørger for ligesom, at spørge flere banker, og ikke bare nøjes med at tage den, der ligesom, er billigst i vores undersøgelse. Man kan måske tage de tre billigste banker, eller ens egen bank, og så to andre, og for ligesom at spille mod mod hinanden, for lige at finde ud af, hvor det er henne, mm. øh, og også undersøge lidt, får du en bedre øh, rente generelt set, altså, det, man kan jo godt undersøge, om det er en del at skifte bank i det hele taget, fordi der kan godt være penge at spare, også på andre omkostninger eller låneomkostninger, man har. Der er i hvert fald en, mange penge at spare her også, og det er jo noget, lige snart man har gjort det, så er det bare øh, penge ned i lommen bagefter. Det kan godt være lidt irriterende og lidt kedeligt til at starte med, når man skal undersøge priserne og sådan nogle ting. Jo jo, men man til en timepris er øh, potentielt relativt høj. Præcis. Den største udfordring er alle de steder, man har registreret sit dankort. så <laughs> man skal jo sted Ja, hvis du, hvis du, skifter bank, eller, og dermed skifter at kortet. skifter ja, ja. ja. Tidligere har der vi også peget på, at øh, lån i boligens friværdi var et godt alternativ til billån, men det var øh, den gang, hvor det var, at øh, renterne var meget lave på øh, huse. Men der har man også den udfordring, at når du låner penge i et hus eller en friværdi på dit hus, så er det jo også typisk et lån, der har en længere løbetid end de, lad os sige, typisk syv år, som man har på et, på et billån. Altså bilen taber simpelthen værdi meget hurtigt, øh, så det er ikke altid, man når ligesom, at betale nok af, hvis det er et mm. banklån, man kører med i stedet for. Selvom man har en... En, en lav rente, og, og med de øh, renter, der er pt. på, øh, på huslån, så øh, har vi i hvert fald vurderet, at, at man, man bør i hvert fald også kigge på banklånene for at finde ud af, om det er der, man kan få den billigste finansiering. Og så den sidste ting, det er, at øh, vi har oplevet, eller vores kollega Ilias han øh, påpeger, at, at øh, der er, han taler med rigtig mange eftermedlemmer, som er i gang med at omlægge deres lån, fordi han er vores forbrugøkonom, og øh, han siger, at når han taler med bankerne, eller de taler, vores medlemmer taler med bankerne, så kigger de ret ofte på købsprisen på en elbil, og så tænker de ikke over, at det at eje en elbil faktisk er billigere end at eje en benzin- eller dieselbil. Så derfor så, hvis banken ligesom strider lidt imod og siger, at ah, det er lige 50.000 højere end det, du burde have råd til, så lige for at gøre dem opmærksom på, at ejeromkostningerne ved elbilen er lavere end de er på benzin- og dieselbilerne. Og det er især udgifter til energi, der er lavere i det her tilfælde men det kan man også læse mere om ind på fdm.dk. Denne uges bil hedder Lexus LBX. Det skjuler lidt en crossover i B-segmentet, som kommer fra Lexus. Er vi simpelthen ude i Lexus B-segments crossover, der er for LBX? Jeg går ud fra det. det er, Lad os sige det. Om ikke andet, så er det det, man kalder øh, mini-SUV'erne. Den her bil findes også hos Toyota, som jo er et mærke i samme konglomerat som Lexus også er. Modermærket. Modermærket. <laughs> mm. og deres bil hedder Yaris Cross og er også ret populær herhjemme. Lexus de har priser fra 350.000 kroner. Det er en lille model med en 1,5 liters benzinmotor og et hy en hybrid linje, som ja, går 0-100 på 9 sekunder, godt og vel. Og øh, den har 136 hestekræfter og så må den faktisk trække 750 kg. Det er ikke altid både biler har kunnet trække så meget. Så lidt er der trods alt at hente i det, der må være den billigste Lexus på markedet lige p.t. Det er, vel, er det ikke både... Er det, det kan selvfølgelig godt have været lavere priser, hvis vi går langt nok tilbage, men hvis vi lige kigger på beløbet, så øh, er så stift på beløbet, så er det både den mindste og den forholdsmæssigt billigste Lexus nogensinde, tror Jamen, jeg. Det tror jeg også, hvis du ja. tager... Øh, i forhold til, øh, hvad er pengene værd ja, i ja, dag og for 20 år præcis. siden. Ja. Det, det tror jeg også. Ja. Altså, det, det er øh, i sandheden, hvis man går og drømmer om at være lexus -ejer, så så må det her være den billigste måde, det nogensinde kunne lade sig gøre. Mm. Jeg vil dog sige, at man får også nogle steder lidt fornemmelsen af, at være Toyota er. Fordi når man kigger ind <laughs> i bagagerummet, for eksempel, så kan man godt se, at altså, der, der er mange ting, der minder om noget fra øh, en øh, Toyota. Om en, øh, skal man sige, område foran, altså sådan noget som ret, og skærmbetjening, og gearvælger, sådan nogle ting. Der er det, altså rendyrket Lexus-Luxus, hvis man skal kalde det sådan. Men jeg synes faktisk, at de i kabinen er gået... Der er de faktisk gået lidt bagud. Nogle Lexus har et relativt avantgarde-agtigt designsprog i kabinen. Mm -hmm. Det er det ikke så meget her. Det, det er meget safe. Der er ikke så mange udskrælser. Og det, det, det er ikke nødvendigvis en dårlig ting jeg konstaterer bare at det, det er ikke nødvendigvis er den typiske Lexus-kabine. Nødvendigvis. Nej, jeg tror, at gearvælgerne er ret meget Lexus, ikke? men og rettede også for den sags skyld. Ja, jo, jo. Så, ja. Ja, nå, men igen, det var ikke en negativ ting, det var bare for at konstatere, det er i hvert fald ikke, det er ikke en sprudlende kabine, det er en, måske en lidt mere konservativ kabine. Ja, og jeg tror også, det er sådan en bil, kan man skal sige, nu havde vi lige talt om bilen til 350.000 kroner, og, og, det viser sig, der kan man så få øh, den billigste variant, kan man mm. sige. Så, øh, du er jo ikke imponeret, Carsten. Sig det bare. Nej, men jeg kunne godt tænke mig at høre lige, hvad I øh, sagde før, øh, vi kommer derhen. Altså, jeg synes jo, det er som udgangspunkt relativt mange penge for en relativt lille bil, som... Altså, jo, jo, det er en Lexus, men, men det er ikke sikker på, at dem, du møder på vejen, nødvendigvis ser den som, hvad mindre de tilfældigvis ser logoet. Mm. Øhm, jeg tror, det her bliver en nichebil, hvis jeg skal være helt ærlig. Mm. Ikke mindst prisen til betragtning. Mm. Ja, fordi man kan sige, at Lexus har jo ligesom kom tilbage til Danmark for øh, et års tid, sådan, eller det må næsten være to år siden, men det er mm. godt nok trukket med at, og ligesom at reelt blive introduceret herhjemme, mm. øh, og sidste år heller ikke solgt så øh, voldsomt mange biler. Jeg, jeg, kan ikke rigtig se, at den her kom til at rykke det helt store på den. Men jeg vil dog sige en ting, det var. At jeg var lige nødt at tjekke, hvad koster en Toyota Yaris Cross. Mm. Bare lige for at sige, okay, hvor ligger vi henad, sådan rent økonomisk. og de starter faktisk for 300.000. Så det vil sige, det er 50.000 kroner mere for at få en Lexus. Det vil det måske være værd for nogen. Ja, det er det et, man kan sige, fra at gå til, til et mainstream-mærke, til et, hvad der er, er et luks luksusmærke, Det er et relativt lille step. Lige præcis. Ja men hvis du så tager topmodellen hos øh, Toyota så har den også både sådan øh, noget noget læder den har klimalægger, adaptive forlygter, head up display og sådan nogle ting. Øh, og det nu har de så Mark Levinson lydanlæg når det er Lexus, fordi det skal jo være lidt mere altså luksus, lidt bedre, ikke? Men når man begynder at putte udstyrspakker på den der øh, lille LBX ja. så begynder den at blive rigtig dyr faktisk. Altså, den kan øh, øh, snilt øh, runde øh, 80.000 kroner i en designlinje, og 60.000 kroner i ekstra -tyrsparker. Det er sådan 140.000 oveni, så er vi oppe på næsten 500.000 kroner for en lille SUV-model. Det, det er i hvert fald mange penge. Ja. Uanset mærke. Der, der, der er vi ramt af det her med, at vi, vi er værdibaserede i Danmark, ikke? Mm. Æ, på vores registreringsafgift. Mm. Det er ærgerligt. Altså, jeg synes, den er flot. Jeg synes, det er en fed ja. bil. Øh... Det, det er bare ærgerligt, at at det er så dyrt at, at købe en, en moderne hybridbil. Øh, og så, altså, det, det er jo ikke jeg vil ikke tro at det her det er en bedre bil end en Ice Cross, så jeg vil spare pengene. Øh, hvis jeg kigger på det sådan ud fra det helt almindelige forbrugerperspektiv, ikke? Mm -hmm. øh, men altså har man råd til at gøre lidt godt for sig selv, eller, jamen så, så kan man gøre det og at have det, som alle de andre ikke har nødvendigvis. Øh, det, det er jo sådan noget, du plejer at gøre, Dennis, ved at i, altså, I forhold til, man kan sige, på unikskale, netop fordi også, som jeg siger, det bliver nok en niche-bil, ja. så, så vil den skille sig ud, bortset fra, den. Jeg er ikke sikker på, den, sådan den er lidt for diskret designet til. Jeg tror, den rent faktisk skiller ja. sig ud på gaden, <hømmen> men, men øh, ja, den gør det ikke rigtigt for mig heller. Altså, det, det er ikke, fordi jeg tror, det er en dårlig bil, eller ikke, fordi det er noget imod den, men jeg synes måske ikke, der er noget, der sådan og på ringen på en eller anden måde, og så er det, det er det er mange penge mm. øhm, for det ja. jeg på tror, en eller anden det, måde. Jeg tror det er svært at sælge øh, moderne øh, brændstofkøretøjer i i Danmark. Det I sender det så øh, i til premiumpriser også. Ja. Altså, det går det jo hele kun mere. Mm. Øh, hvad har vi en af konkurrenter på sådan en her, Karsten? Det er noget Audi Q2, vel blandt andet tænker jeg ja, sådan det, i. Det vil være derovre. og det sjove er, at øh, altså jeg, jeg er lidt spændt på hvordan det kommer til at gå med deres. Øh, og og tilbud og sådan nogle ting, om, om de kommer til at, ligesom at, at slå igennem lige mm. der. Øh, fordi at øh, Audi Q2 er jo rent faktisk blevet indregistreret i ret højt tal sidste år. Og det er jo en ret gammel bil efterhånden. Meget gammel bil, men mm. det der sker, det er jo, at øh, de skulle have fat på Ja, øh, de skal udregistrere et eller andet sted, det bliver mm. produceret. Øh, og så har de kunnet give nogle rabatter, og så har de kunnet skubbe dem ud over listen med nogle nogle gode øh, både i Danmark mm. øh, på Audi Q2, vel at mærke. Ja. og mærke. Og der kunne man jo måske også godt forestille sig noget lignende kunne ske med, med Lexus'en her, øh, hvor folk siger, okay, så koster det måske 200-300 kroner mere i måneden i, i forhold til at vælge en Yaris øh, Cross, øh, men så får man noget, som sætter lidt andet ud. Og mm. du skal ikke tænke på gensatsværdien, fordi det er en leasingødelse og sådan nogle ting. Mm. Det vil måske øh, ende med at give give mening i den sidste ende. Ja. Og så bare, æ, bare ja. for, egentlig bare en parentesmærke. Hvis jeg lige husker æ, æ, Sørens udmærket artikel rigtigt, så er den rent faktisk også lige en my større end jeg Crossen. Også lidt længere aksler, også den mm. 2000 Altså, der er en, fysisk får du reelt faktisk en lille smule mere bil, end i Ice Cross udgaven. Jeg tænker også, det kunne være sådan nogle biler, der kunne være spændende at finde på bogbilmarkedet om 3-4-5 år. Mm. Hvis vel og mærke dem stadig. På det tidspunkt siger jeg, jo godt tænkt, mig at have en bil, som er benzinbil, altså det er en hybrid, men kører jo kun på benzin, og med automatgear, og med sådan et pænt udstyrsniveau, og sådan nogle ting, og som skiller sig lidt ud, at vi godt. Det er ikke verdens mest øh, Nej, nej men der er ikke så mange design. Er fald, der er ikke mange Sandsynligvis. af dem. Jeg synes også, den er ret pænt designet. Altså, ja. øh, jeg eller. synes ikke, den er særlig spændende, men jeg synes ikke, den er grim. Altså den er, ja. Ja, ja. Så vil jeg også den synes, den fint. er pæn. <laughs> Enten eller. <laughs> ja, præcis. Hvis jeg er glad, så du, synes du lidt sådan, der okay. Øh, og måske også bare lige i, i, det, og ikke mindst hvis man nu om fem år kigger på den som brugt, øh, så er det jo rent faktisk også sådan, ligesom vi jo mange gange har snakket om Toyota's, den her øh, serviceaktiverede garanti på op til 10 år. Mm -hmm. Lexus har fuldstændig det samme. Så potentielt er der 10 års garanti på den. ja, øh, det er klart plus. Øh, enig. Som udgangspunkt er der 3 år, men du kan få forlænget, hvis du kører til service på et Lexus-værksted. Nu er det tid til jeres lytterspørgsmål. Har du et, kan du sende det ind til podcast fdmdk Og man kunne næsten tro, at Dennis har læst lidt forud i manuskriptet, siden han talte om garanti her til allersidst. Fordi, ja, det var jeg, nu faktisk <laughs> ingen <bliver på. laughs> Nej, men vi har lige fået et spørgsmål fra Tobias, der handlede om netop garanti. Hej Frikir, jeg. jeg lytter til alle jeres podcast og er fan af dem og jeres lille trækløver. Det er en fornøjelse hver gang. Tak for det. Ja. Jeg kigger på en ny bil, og jeg har brug for en bil med en lang garanti, altså meget garanti af mange kilometer. Han kører faktisk 40.000 km hvert år, så derfor så er der rigtig mange mærker, som røver ud på den konto, da de højst skal give garanti op til 100.000 km, også selvom man laver en tillægsgaranti. Så han er lige nu landet på to bilmærker. Det ene det er Hyundai, og den anden, det andet er Kia. Kia har dog en begrænsning på 150.000 km, og det vil jo allerede være kørt, inden der er gået fire år. Derfor er han kommet frem til, at Hyundai, der jo har 5-års garanti uden km at det mærke, han ligesom vil gå efter. Han overvejer også lidt, om han skal han vil godt gå elbilsvejen, øh, og har også kigget lidt på, skal man sige, hvornår man skal skifte batterikyllevæske på, på de forskellige modeller. Mm -hmm. Og derfor så er han faldet lidt ved, at, at den nye Kona har et interval på 210.000 km, hvormod han siger, at Ionic 5 skal skiftes allerede ved 60.000 km. Mm -hmm. Ja, så du nikker. Nå, det er rigtigt. Det er jo absolut heller ikke rigtigt. irrelevant, hvis man kører 40.000 om mm. Nej, fordi så er det næsten... Ja, det skulle jeg sige, det var med næsten halvandet år, så ja. skiftede øh, batterivæsten på en anden bil. Mm. Øh, men nu kommer spørgsmålet. Hvordan definerer man egentlig garanti? Fordi en bilforhandler vil nok langt hen ad vejen at sige, at garantien ikke dækker, hvis den påkaldende del er en sliddel, Og den undskyldning kan de jo så bruge om alting på bilen, fordi er en kølekompressor en sliddel og vil den blive taget på garantien? Eller hvad med en bærearm, der har slidt gummibøsninger? Er det en garantisag, eller er det en sliddel? Og sådan kunne blive siger Tobias, og jeg vil sige, det er en god pointe. Vi skal ligesom svare lidt på, er det en god idé med en god lang garanti, og hvor meget hjælper det overhovedet, og hvad nu hvis de siger, at alting er sliddele? Har man så overhovedet noget at, ligesom at lægge sig op af? Hvad er definitionen af en garanti i forhold til sliddele? Altså, jeg tror godt, vi kan sige sådan helt generelt, det er jo ikke ret altså. mm. Det er jo ikke, fordi vi oplever sådan en bred kamp af samtlige mærker, afviser en hver form for garantisag og siger, at det er en del mm. øhm, det, det er jo ikke det, er ikke det der er den generelle billede. Så kan der sagtens være nogle konkrete sager, hvor der kan være en tvist om det, men sådan helt generelt er man godt hjulpet med en god garanti. Mm. Alt andet lige. Mm. Øhm, og så er der selvfølgelig også forskel fra, øhm, hvad sådan noget det enkelte mærke, til det andet, hvordan de hvad der er dækket af garantien, herunder også øh, sliddele. Øh, vi lavede jo, var det ikke tidligere i år, tror jeg nok, en øh, gennemgang af øh, garantien på de forskellige mærker. Det kan også godt det lidt længere siden. Øh, men der kan jeg i hvert fald huske, at en af pointerne var, at nogle mærker specifikt dækker sliddele, andre mærker specifikt dækker ikke sliddele mm. i deres garanti. Så, så der er lidt, lidt, lidt variation der. Øh, men ellers kan man sige, der er jo også utrolig meget forskel på, om, om sliddelen som sådan er dækket, herunder også fejl på sliddelen, eller om det er slidet, der ikke er dækket. Mm. Altså, øh, jeg tror, du nævnte, inden vi gik i gang med op til altså øh, en, en, en vinduesvisker for at tage noget, som vel nok er en sliddel, tror jeg nok, vi kan sige. Jo, men hvis der er lavet en produktionsfejl på vinduesviskeren, så den falder fuldstændig fra hinanden to timer, efter du har sat den på og bare brugt den almindelig, så er det ikke, fordi den er slidt op, og det er en sliddel, så er der et fejl på den, og så skal det er dækket. Mm. Men hvis den ikke holder, i, når du har siddet med for forrunden i 10 år, fordi gummiet er slidt af, jo, det er jo det er så, hvad det er. Ja. Det, det er jo svært at gøre noget ved. Øhm, så jeg tror ikke, vi kommer ikke til noget helt håndfast på, hvornår noget er en sliddel, hvornår noget ikke en sliddel, øhm, men det er jo selvfølgelig noget, som man i, hvad skal vi sige, en eller anden udstrækning regner med, gængs bliver slidt ved almindelig brugagtigt mm. noget. Jeg vil sige, at de, de fleste bilmærker opfører sig pænt, og det, mm. øhm, i forhold til, hvordan de, de, de passer på deres kunder. Hvis, hvis hvis ikke der er noget, der sådan er decideret nævnt i garantibetingelserne, øhm, så vil jeg sige som udgangspunkt, at så kan man godt forvente, at, at det er dækket. Øhm, og, så kan, og det er et super godt spørgsmål, og det er jo også alt efter, hvem man spørger, så kan man jo få et svar på, om, om noget er en sliddel eller ej. Øh, bremser er slidedel, dæk er slidedel. Men igen, hvis der er en, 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 en produktionsfejl på bremseklodsen, og den flikker efter i 1000 km, ja. så er det jo noget andet. Eller om. den uh, begynder at ryste i bremsen, fordi uh, bremserne de slår sig. Mm. Uh, de er slet ikke slidt, men, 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 men de har en anden form for defekt. Mm. Uh, og der er jo en, altså, en fabriksgaranti. Det er jo garanti for fabrikationsfejl, så vidt jeg forstår. Uh, og det betyder jo så, at man fra fabrikken har produceret den her del med en eller anden form for defekt. Det, det bør være dækket. Uh, men jeg vil sige, hvis, hvis, øh, jeg synes, jeg skal købe den der Hyundai, hvis, <laughs> hvis han er glad for den. Og så, øh, hvis, hvis, hvis han skal slås med Hyundai, så må han jo vende tilbage til os. Øh, så, tager, så tager vi gerne slåskampen. Selvfølgelig. Øhm, og så kan jeg ikke helt lure, om han er hugt på en elbil. Det tror jeg lidt, han er. Øhm, og hvis han er det, så er det, jeg vil sige nu, fuldstændig ligegyldigt. Mm. Men ellers er der også, for, for at nævne det endnu en gang, den her Toyota Relax Service aktiverede ting, noget op til 10 år, og øvrigt op mm. til 185.000 km mm kunne måske også være relevant ja. i hans sammenhæng. Men hvis det skal være en elbil, så er det måske ja. lidt ligegyldigt. Der er jo kun den ene, og det er nok ikke den, han ja. skal have. Jeg tænker, tror, jeg, også, jeg tænker også forhold der, der, er, der er et hop fra en Kona til en øh, BZ4X. Hmm. Tror jeg. Ja, ja, det er sikkert 50.000, men, men ved det, det er jo også en bil, hvis han skal køre 40.000 om året, hvor jeg sad lidt og tænkte... Huh. Den skal til service hmm. nogle gange, ikke? Altså hvis du har en bil, der har et, et serviceinterval, Toyota's serviceintervaller er jo 15.000. Ja. Så hvis man, kan, hvis man skal til service næsten tre gange om året, kontra til service en gang om året. Mm, og absolut. nu tager jeg lige og, og, og smider en Tesla ind i regnstykket, som skal til service aldrig. Øh, men måske er der også, er der jo, Ja, ja, men altså, der, der er jo forskel. Altså, det, det er jo, det er jo, det er jo øh, samlet set økonomisk, skal man mm. jo sidde og kigge på, hvad mm. kan bedst svare sig for mig øh, at køre så mange kilometer i. Øh, de, de har dog kun 80.000 km øh, garanti på, hvilket er vigtigt for Tobias i hans bilvalg. Lige åbenbart, så det vil være to års garanti konkret, ikke? Ja, men man kan sige, at han skal jo ind og kigge i betingelserne, ikke? Fordi, kigger vi også på Hyundai, jamen, så er der jo to års garanti på et batteri. Tre års garanti på en øh, infotainment mm. Så det er jo ikke alt, der er fem års garanti på. Øh, og når du siger, batteri i det her tilfælde er 12 -års batteri. 12 -års -batteri ja, ja, lige præcis. Og, så, så det er jo ikke alt, der, der, der er fem års garanti på. Øh, og det er rigtig godt at, at læse de her ting, inden man, man køber bilen, fordi så bliver man mindre skuffet, hvis noget ikke er dækket. Mm. Hvordan, øh, det, er sådan, det spørger han overhovedet ikke om. Hvis man kører 40.000 om året, mm. er koneens, så en rigtig bil, og her er det mest opladet hastigheden, jeg tænker på. Altså, den, den er ikke så super slem. Men er det, den, er det den, op til 100 eller sådan noget? Ja, den, det siger op til 100, og jeg mener, den at det var 92 eller 94 kW, vi havde snit over både et kvarter og en halv time. Mm. Og mm. Øh, fordi den er ret effektiv, den kører ret langt på kWh selvom den er lidt en høj SUV, mm. øh, så, så har den faktisk øh, fået ret mange kilometer på per kvarter, man står og lader. Mm. Øh, men det er klart, hvis man rigtig meget lynlader, så er der jo andre biler, som klarer sig lidt bedre. Mm. Men det er ikke, altså hvis du måler over en halv time, så er der ikke væsens forskel på dem, vil jeg sige. Så, så klarer den sig faktisk ret godt. Mm. Okay. Så. Og det tænker jeg jo også, at det, i, Tobias forhåbentlig har haft i overvejelser allerede. Men det var egentlig bare lige sådan som sidebemærkning. Når nu det er så mange kilometer, han kører om året, så er der et eller andet der potentielt. Mm. Ja, det er det. Fordi, men den har også en, en pæn lang rækkevidde i mm. hverdagen, skulle man sige. Så derfor, så hvis han nu kører, lad os sige, 200 km om dagen eller 300 km om hver dag, så vil han sagtens kunne gøre det med den bil. Mm. Og der vil han jo også kunne komme op på rigtig mange kilometer om året. Altså, ja, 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 selvfølgelig. Hvis man kigger på antallet af arbejdsdage, og han kører 300 km, så det vil også det vil være 60.000 km. Ikke? Så, mm. Jeg vil sige, man kan godt få det til at hænge sammen. Mm. Det er jo ikke den hurtigste lader på markedet, men da vi havde den til test, der var der to grader, da jeg lavede testen. Og den var nede på 2-3 procent. Det var ret langt nede procentmæssigt, så den ikke kunne forvarme batteriet. Og det var jo koldt, da jeg lå og lavede den her rækkeviddemålingstest. Så det er ikke den optimale betingelse for at testen, og på trods af det, der har den faktisk haft et ret pænt resultat. Mm. Så men man kombineret med effektiviteten, skal man altid huske med elbiler. Ja, el man skal huske at lige have de to tal op mod hinanden. Øh, så synes jeg, at den klarer sig faktisk rigtig, rigtig fint. Apropos effektivitet. Har du har I hørt noget om, at der er nogle mennesker i elbiler, der har frosset i, på, <laughs> på motorvejene? <laughs> det var lige en joker, at smide ind for højre. Det her. <laughs> var det ikke 400 biler, der holdt stille ude i snedriverne? No. Og skulle hentes alle sammen med helikopter, tror ja. jeg nok. <laughs> Læs mere på internettet. Ja. Nej, hvad hedder det... Jo, det gør vi jo godt. Skal vi bare tage den kort? Ja. Altså. Skal, vi, skal vi tage den kort? Ja. Nå, men, øh, det er ikke en god idé at ikke have særlig meget strøm på sin bil øh, i øh, voldsomme strenge frostgrader. Det er heller ikke en særlig god idé at ikke have særlig meget benzin på sin bil i særlig strenge frostgrader. Ja, det er lidt nemmere at tanke op. Når du. Jo, jo, ud, jo men først du holder i køen, mm. så er du lige fucked. Ja. Nå, du kan stadig det kommer få, an på, du, hvor langt der er til afkørsel. Du kan <laughs> godt få øh, bragt brændstof. Ja, du ja, kan jo lidt jo. mindre få bragt strøm, ja. vil jeg sige. Ja. Men når det er sagt, jeg synes, det er utroligt, at folk de går så meget op og diskuterer en, hvad man kan kalde, en 100-års hændelse. Mm. Altså, hvor ofte sker det, at der holder, lad os sige 40 eller 50 biler, uanset om det er el eller benzinbiler, ude på en motorvej mm. og ikke kan komme videre. Det sker stort set aldrig. Ja. Og så skal vi sidde og diskutere omkring, det her det er et problem med ej. Selvfølgelig, hvis du at dit batteri er halvtomt, eller måske mere øh, øh, nærmest tom eller din tank er nærmest tom, mm. det er en ting. Men hvis du i den situation har masser af benzin på, eller masser af strøm i dit batteri, så kan du med at holde den kørende meget, meget, meget længe, mm. som i på den anden side er døgn i mange tilfælde i virkeligheden. Mm. Mm. Og hvis det skal være, en elbil har vel noget bedre af, eller rettere sagt, at overhovedet ikke skade, at jeg skal stå og bare kabinvarme i mange timer, end en benzin- eller dieselbil, der skal stå i kold tomgang i mange timer. Mm. Altså, jeg tror, jeg tror hverken... Ene, altså, begge biler er jo bør kunne holde til det, så frem jo, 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 de jo, jo, mekaniske jo. Er, og tekniske er i orden. Mm. Jeg, jeg vil bare sige, at øhm, skru ned for varmebehovet. Det kan være, at man skal tænde for noget sædevarme, og så videre. Det kan være, at det hjælper. Øhm, men men jeg, jeg tror ikke, problemet er, er større end, end... Altså, det her er en, en, en meget, meget særlig situation, som folk mm. har stået i. Øhm, det er jo ikke, ikke nødvendigvis sådan, at vi ser det her igen Altså inden for de næste 10 år, men, men problemet er ikke større. Men jo, Elbiler og varmebehov øh, om vinteren, det er noget, man skal tænke over. Men for de fleste mennesker så er det altså ikke et problem. På et tidspunkt der, øh, skulle jeg prøve at finde ud af, hvor meget strøm øh, bilen brugte om vinteren, kontra om sommeren. Mm. Øh, og så tænkte jeg, lidt, okay, jeg, jeg laver lige nogle ekstra sådan lidt målinger, bare, altså, bare for at prøve at lære lidt om det. Så jeg gjorde det, at jeg gik ud til bilen og startede den op og så kiggede jeg på, hvad er øh, strømforbruget i, øh, det er sådan, når du holder stille i nogle biler, i det her tilfælde, var den det øh, 3, mm. øh, så kan du se strømforbruget per time, mm. øh, men jeg kørte ikke. Altså, jeg, mm. jeg tændte bare bilen, og bad den om at varme kabinen op fra, altså fra 0 grader op til 21. Mm. Og i den periode, hvor det var, at den skulle varme op, der brugte den, hvad der svarer til cirka 8 kW. Altså, øh, det vil sige, på en time vil det være 8 kWh, men du kan ikke altså efter en time, der var den, den varm efter et kvarter, eller 10 minutter, ikke? Mm. Så, så lang tid brugte man det alligevel ikke. Mm. Så man, men så når man så havde fået varme i kabinen, mm. og man bare, så, så kørte jeg ud, så holdt jeg stille, så nu, nu, nu var temperaturen rigtig, og så sad jeg der og ventede, og så sad jeg og ventede på, at den stabiliserede sig, og kiggede på, at okay, hvad ligger forbruget så på? Mm. Og der lå den lige omkring 2 øh, kilowatt. Øh, så det er jo det, man siger, at den, den vil kunne bruge cirka 2 kilowatt timer på at holde 21 grader, og det var øh, med sædevarme også, fordi det var jo koldt. Mm. Æh, det, og det svarer jo også meget godt, der har været en ja, god grund. Samme også i de her dage, kommer en del øh, undersøgelser af folk, der har testet hjerte, hjerte frem. Mm. Og generelt er billedet, jamen afhængig af bil og så videre, 1-2 kWh i timen på at holde kabinen varm. Og den bil var med sidder og tænker på var den med varmepumpe i det træ? Det... Man kan sige når når det er så strenge frostgrader. Øh... Ja, hvis vi lige er minus, er det er 10 for at sige et eller andet. Ja. ja. Men hvis ja. det er minus 10 grader, så er varmepumpen ikke super effektiv. Det skal man lige huske. Mm. Øh, mm. man kan sige en varmepumpe skal skal hente varme et eller andet sted fra. Øh, og det kan være drivlinjen, og det kan være udetemperaturen. Der skal være der skal gerne være en forskel. Jo større forskellen er, jo bedre arbejder varmepumpen. Øhm, og, og det er, hvad kan man sige en, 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 en særlig situation. Men, men det er rigtigt, at vores øh, kollegaer nede i ADSC. De har lavet en undersøgelse, der viser øh, omkring halvanden til 2,5 kWh timer fra øh, minus 10 grader til plus 20 grader og øh, holde den temperatur. Det er sådan cirka det det koster. Mm. Øh, måske så derefter kun 1 kWh øh, effekt per time for at opretholde den her temperatur. Lad være med at køre ud med afladet batteri, hvis du ved, at der er en stor potentiel risiko for, at du havner i 24 timers kø. <laughs> hvis hvilke, der, <laughs> hvilket, der aldrig er en stor potentiel risiko for. <laughs> ja. Hvis der kommer kæmpe stormvær, husk lige at lade op, før du kører ud. Ja. Og måske, hvis vi virkelig er den situation, måske lader med at køre. Det kunne være en rigtig god idé. <laughs> Eller, jeg vil også sige, hvis nu man fik at vide, at du skal holde her i 24 timer, så, så jeg og på, okay, altså på en time kan man gå, okay, 3 km. Altså man kan komme ret langt væk, tænker jeg på, hvis det var. Men tænk, så må der være en gård i nærheden, hvis der var, at man fandt ud af, at det kommer til at sne de næste 10 timer. Så er der jo ikke nogen grund til at blive siddende i bilen. Man skal godt gå et andet sted hen, ikke? To ting. Et, ja, i den her konkrete situation, de, de, vidste ikke noget, fordi de fik ikke noget at vide grundlæggende. Nej. Eller, flere grader, Nummer to, hvis alle efterlader deres biler, så får vi aldrig ud den vej. <laughs> Nej, nu var det lige konkret på en motorvej, men jeg tænkte bare, at det kunne være et andet sted, man var ind. Det var måske på en landevej, du holdt ind til siden, eller øh, det kunne også være, men var kørt af vejen? Eller du, ja, ja, jo, jo, jo. Så jo, jo. Sige, i stedet for at, at sidde derude og fryse jævn, så kom du ind et sted, hvor der er der lidt varme. Hvis alternativet er at fryse jævn, så egentlig gør noget andet. Præcis. <laughs> Men kan vi ikke snakke om det igen om 100 år cirka? <laughs> <Ja>. Jeg <laughs> <lad <os> det <laughs> Og så tager vi lige spørgsmål nummer to. Det er Claus, der skriver ind. Jeg lytter til jeres podcast. Tak for alle de gode emner i top. Især er det højaktuelt med udviklingen af elbiler. Og der har jeg et spørgsmål. Ja, det er. Teknisk set også hans dilemma. Han har en nu halvanden år gammel dieselbil. Det er en Skoda Octavia, som blev købt, da han indtil for et par måneder siden havde et kørsbehov, som passede godt til diesel. Han kørte 40.000 km om året og havde ofte daglige ture på mere end 400 km. Men nu har han skiftet arbejde og har ikke længere behov for at køre så langt, og dermed giver diesel måske ikke helt så meget mening. Men spørgsmålet er så, et skal jeg bide smerten i mig? Det er faktisk en ret stor værditabs lussing i form af 130 til 150000 kroner. Eller to, skal jeg vente et år eller to og se, hvordan elbilsmarkedet udvikler sig, både i forhold til udbud, teknik og ligeledes priser. Der er jo godt nok en faldende tendens lige i øjeblikket, skriver han. Hvordan tænker I, at markedet for nye brugte dieselbiler vil udvikle sig over de næste to år? Claus han synes, at det er en svær beslutning. Skal han skifte nu, eller skal han vente? Der er nok flere sandheder, siger han, men jeg tænker, at der er mange, der sidder i samme overvejelse som mig. Så han vil godt have vores bud på det. Så jeg tænker lidt smidt ud i rummet. Mm. Nogen der griber den? Altså grundlæggende er der jo to forhold. Det er jo også lidt det, at, at Claus selv nævner. Det ene er, at dieselbiler bliver næppe mere populære på brugmarkedet. Øhm, der har været en tendens, vi har set i nogle år, at det går kun en vej. Ikke fordi at de er værdiløse i år morgen overhovedet, men det går lige så stille den vej. Og elbilerne bliver nok også lige så stille billigere. Er det så nu, eller er det så ikke nu? Det ved jeg simpelthen ikke. Det tør jeg simpelthen ikke sige. Øhm, det er også en meget ny bil at, at skyde af. Mm -hmm. Men ja. omvendt, altså, han har heller ikke kørt på hårdt. Jeg ved ikke. Et, lad mig høre, hvad I siger. Jamen, altså, jeg vil sige, det kommer helt an på... Øh, han siger, at han ikke har, rigtig har øh, behovet for en dieselbil nu. Og det ved jeg ikke, hvor, hvor mange kilometer er det så, han så kører dagligt. Det er det ene. Øh, nummer to, hvis jo flere kilometer han kører, jo mere peger pilen imod, at han skal skifte nu. Fordi det kan godt være, at han taber 130.000 kroner lige nu og her, men han sparer potentielt også mange tusind kroner på brændstof øh, og vedligeholdelsesomkostninger osv. Mm. Så jo flere kilometer han kører, jo mere peger pilen hen imod, at han skal skifte nu og tage tabet nu, øh, derimod spare øh, på, på andre omkostninger på hans øh, elbil. Omvendt kan man sige, hvad er en dieselbil værd om to år, og kan han så også spare eller få den bil, han godt kunne tænke sig? Nu kommer jeg bare med et eksempel. Det kan være en der er billig på på, på brugtmarkedet om om to år. Det kan sagtens være. Den den er svær den her. Personligt der vil jeg gå ind og, og lave en beregning. Vi har jo den her bilbudget bilbudgetberegner inde på vores hjemmeside der kan man prøve at gå ind og, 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 og lave en, en beregning og se, hvad kommer det til at koste om måneden, hvis jeg skulle købe en elbil nu? Øh, og så sammenligne med de omkostninger, han så vil have på den nuværende bil, han har. Og så kan det godt være, at det går lige op øh, på den lange bane. Øh, det er nok ikke en god forretning at købe en elbil og så skifte den igen øh, for en, en kort overræk. Øh, jeg tror, det er... Der skal man lege lidt med nogle Excel-ark øh, og eksempelvis vores beregner for at kunne vurdere, om det giver mening. Fordi en dieselbil, der kører korte ture, det er ikke så godt. Øh, og brændstofpriser og, og altså, efterspørgelsen. Folk står ikke i kø for at købe dieselbiler nu. Øh, det er elbilerne. Øh, og, og jeg, jeg tror, jeg tror at det, øh, det kommer meget ind på det her regnestykke. Øh, og hans kørselsbehov, som han ikke rigtig nævner. Andet end at han siger, at, at det nok ikke er et godt behov han har. Når man kan sige, at hvor han før kørte øh, før, over, 40 over, 400, ja, over 400 km ja. øh, på sådan en daglig tur, der kan man også sige, at øh, hvis du har brug for det i elbilen, det har i hvert fald været svært om vinteren. Ikke? Mm. Der er nærmest ingen biler, der kan klare den slags distancer. Øh, men øh, om igen, så kan man måske lige bruge lidt tid på at lave undervejs, hvis man skal køre så mange timer. Kan man også have brug for en pause måske. Jeg, jeg, jeg tror også, jeg vil sige, hvis nu han kører så kort at han rent faktisk gør skade på sin bil mm. eller at bilen den ligesom soder til og han kan risikere at få nogle reparationer så vil jeg sige så vil jeg skifte mm. hvis ikke at han kører så kort og der kan du godt komme tilbage til det om tre sekunder eller ja, så så vil jeg nok beholde den lidt nu fordi selvom dieselbilerne de ikke ligesom bliver mere og mere eftertragtet i Danmark tværtimod der er mindre og mindre efterspørgsel på dem så er markedet for biler også europæisk Mm. Og der vil være en mulighed for at kunne sælge bilen til udlandet Og få lidt afgift øh, Man får så mindre afgift ud af bilen næsten <laughs> har en dårlig værdi i Danmark men, men det vil stadig have noget værdi Lad os nu sige at bilen koster 400.000 fra og Den taber 150.000 Så står den i 250.000 i dag Så har en værditab årligt i rundetal På omkring sådan noget 25.000 mm. Det bliver svært at få i en ny elbil mm. Så selvom du sparer lidt på at køre på strøm Frem for at køre på diesel Så ved vi også godt at diesel den er Det er jo ikke det værste valg i forhold til brændstoføkonomi så jeg vil sige. Åh, jeg vil nok tage det over, eller to mere. Jeg synes, jeg synes, det er marked, hvor det er, at skal man sige mellem to og 300.000 kroner. Der kommer rigtig mange spændende elbiler det kommende stykke tid. Mm. Så, øh, det, er, det er også lidt et spørgsmål om temperament. Ikke? Altså, altså, han siger, at han kører for 400, eller undskyld 40.000 årligt, og det vil sige på baggrund af de oplysninger, så har den måske kørt 60.000 i dag den her billig. Så, mm -hmm. så den er noget værd lige nu og her. Det kan godt være, at der er en, der står og i samme situation, og han kan få nogle måske lidt mere end de her 130.000. Det skal man prøve at, at, at se, om man måske kan, kan sælge den privat, måske få noget mere for bilen, og så skifte alligevel. Jeg men, synes, der, der, der er mange muligheder her, ikke også? Men det kan også stå i lige under 100.000 km om to år. Altså bare for at sige det. Hvis mm. han kører 20.000 om året i rundtallet, eller 18.000, som er gennemsnittet mm. for danskerne. Ikke? Jo. Så fordi der vil altid være en eller anden form for eventuel feriekørsel, eller weekendkørsel, som man ligger oven i, i hverdagskørselen. Så jeg vil sige, hvis han kører langt nok til hverdag, eller de fleste u dage på ugen, hmm. i hvert fald, og det er øh, mindst 30 minutters kørsel, øh, uden køkørsel og uden langsom kørsel. Det er det hmm. korrekt? Jo. Ja, øh, I hver retning, vil jeg mærke. Hmm. <laughs> øh, så, så vil jeg holde fast i den. Hmm. Og hvis ikke at man lever op til de her, skal man sige, øh, regler omkring, øh, skal man sige, øh, fornuftig opførsel med dieselbiler, hmm. Så, øh, så tag skiftet til elbilen i stedet for, og så øh, hoppe i den retning. Gør det stille og roligt. Lad være med panik og så øh, få tilbud på bilen fra flere forhandlere. Mm. Eventuelt overveje at sælge den privat, for at få lidt ekstra penge ud af det, fordi det er bare super hårdt, at skulle sælge en bil efter så kort tid. Jeg sad faktisk lige og kiggede på, hvad vil gensælgsværdien være på, på min Kia Nio, bare mm. for at sige, der er lige kommet nogle nye kampagnemodeller, og tænkte, mm. okay, hvor ligger det af? Altså, den kommer også til at have et værditab, der ligger øh, i hvert fald, 100.000 kroner, altså hvis ikke 120. Og det er jo stort set det samme univers, han sidder med en dieselbil her. Ikke? Mm. Så det er jo ikke, fordi det kun er dieselbilerne, der bliver ramt hårdt på værditab. Det gør alle biler, der er meget nye. Så det, ja, ja, ja. det er det mest sårbare tidspunkt at sælge den. Altså, det vil være det værste tidspunkt for ham, i hvert fald økonomisk set at sælge lige nu. Jeg mm. tror et år eller to mere, det vil lige udglatte det lidt mere. Med et lidt lavt værditab, stadigvæk lave, hvad skal man sige, forsikringsudgifter, relativt lave ejerafgifter også på de her biler hvis den har et pænt forbrug selvfølgelig. Mm. Så lidt til højre, lidt til venstre. <laughs> han siger også, at der findes ikke en sandhed. Nej, der findes nej. mange, jeg tror, at, men jeg vil sige, det, det er for mig at se i hvert fald, at det er det her med, kører han langt nok til at rent faktisk at mm. have en dieselbil. Mm. Han kunne selvfølgelig også bare skifte job igen til et job, hvor han skal køre 40 km, 400 km om dagen, så er problemet væk. Mm. Men det er ikke sikkert, han har lyst til <laughs> <laughs> det. et rigtigt bud. <laughs> nej. Men Claus, det var så det tredje løsning, du så fik fra Dennis der. Og hvis øh, du sidder derude, kære og har lyst til at få lige så gode tip til dit bilejerskab, så kan du skrive ind til podcast.snabla.fm.dk. Det kunne også være, at du går overvej at vælge forskellige biler, eller du har nogle spørgsmål omkring noget teknik, eller noget jura, øh, så vil vi gerne hjælpe dig med det. Det var Frigir for denne gang. Lyt med igen i næste uge, hvor Dennis, Jas og jeg legner ugens nyheder, tema og bil op, og svarer på jeres spørgsmål. Husk, at alle artikler ligger tilgængelige inde på fm.dk, hvor du også kan tilmelde dig vores nyhedsbrev hvor du får alt at vide omkring biler og liv som ballist. Tak fordi du lød med denne gang. Og god tur derude.